Hvornår fik du den? Hvorfor? Hej, skat. Velkommen til. I lige måde. Hej. Dejligt at få sat et ansigt på. Tak. Du kommer måske lige fra arbejde. Undskyld, hvad? Kommer du fra arbejde? Ja, vi har et stort projekt derude. Det tager lang tid. Altså, jeg har brugt 4 år nu, men vi er stadigvæk langt endnu, så ja. Skal vi gå ind? Ja. Lad os gøre det. Det var Jonas, ikke? Det er bare en tæt på. Det er godt nok spændende med den nye udstilling her, hva'? Lidt med, at der er så mange farvekontraster i det. Ja. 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 Hop. Skal jeg komme i, du skal se det her. Så det der, altså hvad er det? Det er blomster. Hvad ser du? Virkelig. Altså når sådan nogle rengøring på noget kunst. Tænker du, Jonas, hvad er kunstnerens intention med det, tror du? Han hedder Jon, skat. Det har vel noget med noget rengøring at gøre. Uddyb. Altså det ligner en, jeg har stående hjemme på toilettet, så... Altså far, det er jo også bare rengøringsmidler. Ej, nu må I tage sammen. Det er ikke kun rengøringsmidler. Okay, hvad er det så? Det må være, jamen, det er noget samfundskritisk og noget med forbrugermønster, ikke? Men det er jo så svært at forklare. Og for dig at forstå. Hvordan opstod din interesse for håndværkerfaget? Ja, altså... Far har altid haft firma, så har jeg bare været med der. Og så... Ja, så har jeg vel altid været god med hænderne, ikke? Ja. Ja. Det lyder spændende. Ja. Har du nogensinde overvejet noget andet? Nej, altså det har... Jeg har altid lagt det kort, når jeg skulle være håndværker, så... Det der med bøger, det har bare... Jeg tror bare ikke, det har ikke altid været så nemt, så... Nej. Det er jo heller ikke for alle. Men det var det for Sofie. Hvad med dig, Merete? Kan du godt lide dit arbejde? Ja, det kan jeg da. Vi er jo alle akademikere her i familien. Ja. Så det... Og så, Jonas, nu er du delt med os andre. Jeg sagde bare, at... Han sagde faktisk bare, at kunstudstillingen herinde er rigtig abstrakt. Ja, det er det jo. Ja, præcis. Ikke skat? Jo. Ja. Altså, det er sygt svært at imponere dine forældre. Du gør det mega godt. Jo, men det er som om, at din far, han har ligesom planlagt det her spørgsmål. Ja, men han er også bare vildt interesseret i kunsten. Han elsker kunst. Men kan du ikke se det? Han prøver at få mig ned med nakken. Skat, giv ham en chance. Jamen, det er sgu da ham, der ikke giver mig en chance. Kan du godt love mig, at du får det bedste ud af dagen i dag? Og så snakker vi om det senere. Jeg lover det. Jo. Kom nu. Ja, Anne? Ja, kom. Ja. Nej, kat. Ja.
er godt, hva'? Hvorfor står der Wollem? Jeg tror, det er noget med... Altså, jeg ser det som en skærm, ikke? Nå, ja, det kunne det være. Eller også skal man skrue op for feriestemningen, eller... Ja. Det kan godt være, at man skal skrue op og ned for solens styrke. Altså, jeg føler lidt sådan, det er fremtidens ferie, eller sådan noget. Ej, Hvad tænker du, skat? Jeg tænker, det hænger lidt skævt. Ja. Sådan fikset. Han er totalt perfektionistisk. Det har altid været. Kan man jo også sagtens have sådan noget værktøj til sit arbejde, ikke? Ja. Lidt ambitioner vil klæde ham. Far. Hold nu op. du skruer lidt ned, ikke? Ligesom der. Jeg går lige på toilettet. Hvad koster sådan et billede egentlig? Sofie. Nej, far, du har haft nogen intention med det her. Ej, hold nu op. Hold selv op. Sofie, han er jo ikke forstand på kunst. Han har ingen akademisk uddannelse. Og hvad så? Ja, så tropper han op her i arbejdstøj. Selvfølgelig udspørger jeg ham. Mor, du kan godt lide ham, ikke? Jo, jeg kan godt lide ham. Men han er tømrer. Og du læser medicin. Og hvad så? I passer bare ikke sammen. I har lige mødt ham. Det er første gang, I ser ham. Du er en fin, Lad være. elegant pige. Jeg er en fin, elegant pige. Hvad har det med noget at gøre? Om jeg er en fin eller elegant pige? Det kan det godt være, mor, at jeg læser medicin, og han er tømrer, men det har da ikke noget med det at gøre. Jo. Det har noget at gøre med kærlighed. Det har noget at gøre med, at han gør mig glad, fordi han er omsorgsfuld, og han er sjov. Og han er virkelig, virkelig sød. Thomas. Helt ærligt. Mor, Ja. giv ham lige en chance. Jo, det var ikke... Vent lige. Hallo? When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, stuck in